Men hvem kunne egentlig ellers være med til at hive konservative, lad os bare være ærlige, over spærregrænsen igen? Det har kommunikationsbureauet Falktoft BR heldigvis forkyndet 5 bud på, og de kommer her. Altså, hvem kunne gøre comeback for de konservative? Vi elsker et comeback. Det gør vi alle sammen og næsten. Det er jo virkelig en dansk disciplin. Det er derfor, vi elskede så meget, dengang vi vandt i 92. Man er underdoggen, og så... Og der er plads i de konservative. De er næsten ikke. Det er nærmest den sidste mohikaner inde på Christiansborg. Det er ikke mange pladser, de har, men det kan ændre sig. Det kan ændre sig. Og når, skråstreg, hvis det gør, det håber vi selvfølgelig, så er der kun 5 mennesker, som der skal gøres plads til derinde på Eksborg. Bud nummer 5. Per Ørum. Yes! Rav, kongen. Ravkongen når dem alle. Han stiftede sit eget parti. Det gik ikke. Han var kristendemokrat et kort øjeblik. Det gik heller ikke. Han prøvede at sælge rav et øjeblik. Det gik heller ikke. Og tilbage for en rum tid siden, der var han i cirka 2 døgn manden, der afgjorde finansloven. Ja, en helt vanvittig tid, og vi husker ham jo. Han er en lille bitte mand, men en skøn personlighed, tror jeg, vi må sige. Vi har selv stiftet bekendtskab med ham. Hold da op. Han har et vindende væsen, tror han vi må sige. Han har det hele. Bud nummer 4. Paula Larrain. Der har det sweet spot. Selvfølgelig. Jamen, du ved, at jeg var så dybt forelsket, dengang hun huserede på TV-avisen. Du er inhabil her. Det er jo de borgerlige Jennifer Lopez. Og godt nok gik det ikke dengang tilbage i 09, eller sigt hvornår det var. Sigt sindssygt billede egentlig af Paula. Jamen, hun kan. Hun har det hele, Esben. Jeg ser også Holger. Han er helt. Det er simpelthen Holger K. Sikkert dog et genialt billede. Holger. Og når nu, ja, der er så meget, det ligger lige til højrebind for Paula, og de har også brug for lidt kulør. Nej, så han er jo den eneste farvede sådan inde på Christiansborg. De har Mark Perret i Aarhus. Ja, og så er der jo sådan Pappes mand. Han er jo meget mørk. Han har koldsort også. Men det snakker vi ikke om, tror jeg. Nej. Der er mange ting, man ikke, der er ikke særligt. Nå, det er lige meget. Det skal vi videre. Det er helt andet. Bud nummer 3. Claus Riskær Petersen, mine damer og herrer, tidligere europaparlamentariker for Liste C. Og jeg tænker, de har jo kun Bent nede i Bruxelles. Kunne Claus ikke også stryge dernede? Sagtens. Og hvis der er en ting, man kan have meget imod Claus Riskær. Hvorfor? For det. Jo, der er bare, han er god til at få opmærksomhed. Altså, han ville være deres Messerschmidt dernede, tror jeg. Men han hiver den til sig. Fuldstændig. Det er han virkelig. Hvem er det, han står? Er det hende, der fik et barn, som han så ikke ville... Det er næsten sikker på, at ikke er hende. Det der. Men bud nummer 2. Hold op. Henning Dyremose. Ja. Mine damer og herrer. Ja. Verdens rigeste mand. Ja, manden, der overstod privatiseringen af TDC. Manden, hvis datter har leveret måske det mest legendariske klip i TV-avisens historie, hvor det, hun står ude i Danmarks dyreste opstilling og striler sin dansk varmeblod, beder om skattelettelser, fordi det ikke er til at leve i Danmark. Han skal tilbage. Ja, det skal han. Dyremose tilbage. Og igen ros til det grafiske departement her i foretagendet. Hold da op. Men lad os være ærlige. Uanset hvor meget vi end vil det her i Monte Carlo, så bliver det nok ikke til 5 mandater mere end for nuværende, når valget det kommer. Det er meget håb på. Lad os være realistiske og sige, at det bliver nok en plads mindre. Men lad os endnu bedre være optimistiske og sige, at de får lige et mandat mere. Og der er et mandat. Så det er sidste mand. Og plads til én person. Der kan be only one. Er det? Ben Benson! Han er tilbage! Mister 10%! Tænk sig, at de i sin tid troede, at Lene Espersen skulle bringe dem op på mere. Det var jo deres Babylonstårn. Fuldstændig. De pissede ham ud til siden, vi tænkte, åh, Ben, det er lort. Nu vil de give begge til stikler og afsøgen for de 10%, Espen. Hold kæft. Han kommer tilbage direkte fra Bruxelles. Blæsende op. Han er. Han er Mr. 10%. Tjenestepistolen trukket, sønnen høj på coke. Han brager lige hjem, Christian. Det skal fandeme blive løgn med Bent ved roret. Ja, sådan. Det var 5 bud på comebacks hos de konservative.